generelt så er jeg pisseglad for at være håndværker. Altså, det er altid noget, jeg vil være mega stolt over. Men altså, var man klog nok til at lave matematik, komme ind i det, forstå dybden med det, og det samme med fysik. Igen, jeg har heller gået i skole siden jeg var 10. klasse. Altså for mig, der tænkte jeg mest over det der med, om man kunne sidde ned og læse og lave sin lektie, og hvad så, hvis det ikke lykkes på adgangskursus eller på ingeniøren? Jamen så kunne jeg gå tilbage til at være elektriker. Der var jeg jo i forvejen glad for at være.